Mine damer og herrer, rigtig hjertelig velkommen til Bos Lille Kulturhjørne. Mit navn er Bo Lille, og jeg er forfatter. Og med mig i studiet har jeg i dag en meget alsidig herre, forfatter og meget andet. Mine damer og herrer, Søren Sørensen. Tak fordi du ville se mig. Rigtig hjertelig velkommen, Søren. Tak skal du have. Og jeg har glædet mig meget til at have dig i studiet, fordi jeg ved, at du bare har så meget på hjerte. Så hvad med at starte lidt med at fortælle dig, tale os alle sammen om dit meget righoldige, må jeg godt sige. Jeg tror, det er 60 bøger, det drejer sig om efterhånden. Forfatterskab, Søren Sørensen. Ja, og derfor er det jo sådan lige, hvor er det, vi skal begynde? Der, hvor Søren Sørensen gerne vil. jeg mener, man kan tage det historisk, og det vil være naturligt for en historiker. Jeg startede med at skrive undervisningsvejledninger, og har skrevet undervisningsvejledninger i særlig grad for det nordiske stof i folkeskolen, og lidt for gymnasiet også. Fordi svensk og norsk har altid ligget mig på hjertet, i den grad, at jeg faktisk også har digtet på svensk, ikke på norsk, for det synes jeg ikke er nødvendigt, men på svensk. Ja, der skal jeg lige måske indskyde, at du jo i mange år faktisk har været, du både medstifter af Dansk-Svensk Forfatterselskab, og har mange år været formand for det, ikke også? Jo, det hører jo så med i den der linje, ja. Ikke? Og du har været fagkonsulent, hedder det vist nok? Nej, jeg har været undervisningsinspektør. Ja, det er lidt højere. Det er lidt bredere, vil jeg sige. Det er lidt bredere, først og fremmest. Ja. Fordi det, som var mit fagområde, det var at skrive undervisningsvejledninger og have ført tilsyn med skolebibliotekerne. Ja. Det er rigtigt, at den undervisningsvejledning, jeg havde mest med at gøre i den korte tid, den daværende minister havde brug for sagkundskab, det var historie 84, som var med til at dreje skolens opfattelse af, hvad der var vigtigt. Vi var meget enige om, at vi skulle have grundlæggende kundskaber. Det var ikke helt frit, man kunne vælge ud fra alt i verden. Der var nogle ting, vi synes i udvalget, det var vigtigt for eleverne at få med sig fra skolen. Og ud fra det fik jeg så en vældig morsom henvendelse fra blandt andre Merete Kofod Bjørnsen, der dengang var forligskvinde og en meget fremstående økonom. Pragtfuldt menneske. Hun var også formand for Forfatterforeningen i en strålende periode, hvor jeg også havde en del med styrelsen der at gøre. Og hun spurgte, Søren, kan du ikke skrive os en Nordens historie for børn? Mm-hmm. Og så tænker man så lidt om, og så siger man, jo, det tror jeg godt, jeg kan. Og så gjorde jeg det, og den er jeg vældig stolt af flere grunde. For det første, fordi mit syn på Norden er Norden som en helhed. Det er ikke særlig interessant, netop når vi taler historie, at tænke på, at der nu er fem nationer, fem selvstændige stater. Det, der er interessant, det er, at der er en nordisk befolkning, som igennem disse 10-12.000 år, hvordan vi nu tæller dem, har udviklet sig og udviklet det landskab, vi ser, når vi kigger os omkring. Og den anden ting, som jeg lagde meget stor vægt på, det var, at både teksten og billedmaterialet, og måske især billedmaterialet, var tokønnet. Der skulle være piger. Der skulle også være kvinder med. Der skulle være kvinder. Jeg lavede en optælling på samme series verdenshistorie, og der var stort set 63% krigsbilleder, og 65% ældre gentlemen. Prisværdige og gode. Uden tvivl. Nogle af dem i hvert fald. Og så var der et par billeder af flag og sådan noget. Ja. Men min idé var, at så vidt det overhovedet var gørligt, skulle være andet billede, vise damer, kvinder, piger. Ja. Sådan, at pigerne kunne føle sig hjemme i historieundervisningen. Ja. Det har jeg ikke helt fået den kredit for, jeg egentlig synes, jeg skulle have. Men, nu kommer det. men det var en pointe. Og fordi det er sådan en selvfølge, har ingen lagt mærke til det. Nej, ja, det er sjovt nok, men det tænker man jo ikke så meget over. Nej, det gør man nemlig. Men er det et godt billedmateriale på alle andre punkter, så tjener sit formål. Det tjener netop sit formål. Og mens jeg arbejdede på det, fik jeg en henvendelse fra Nordisk Råds præsidium
om ikke jeg ville skrive en folkebog. For politikerne i Nordisk Råd havde i 25 år ønsket sig en Nordens historie, der var en Nordens historie. Og så havde de fundet ud af, at den måtte jeg kunne skrive. Og det sagde jeg så ja til, da de havde fundet de penge, jeg skulle have for at lave den. Og den har 25 års jubilæum i år, hvilket er meget interessant. Det fejrer vi. fordi det samtidig er 50 år for Nordisk Råds eksistens, eller rettere sagt for Helsingfors-aftalen, altså den kulturaftale, som det hele bygger på. Så det er et halvvejs projekt. Det kan man sige. Det kan man sige. Jeg beklager, at den aldrig er blevet oversat til finsk og svensk, men det har man altså ikke fundet midler til. Og det er jo sådan med politiske organisationer, at de skifter hvert femte år, og så kommer der nye embedsmænd til, og så er de nye idéer om, hvordan de vil gøre. De må også bare lære dansk, må de. jo, altså det er klart, det er Nordisk Råds idé, men en folkebog skulle gerne ud til folk, ikke? Ja. Og den er jo for længst udsolgt på dansk, ja. Og står jo stort set alle steder. Men det ville have været fint at markere jubilæet. Hvad hedder den? Den hedder Nordens historie, en folkebog. Mm. Og så har jeg der i den periode, det er så i 80'erne, arbejdet med forskellige historiske værker, kulminerende med den, der hedder Øerne i Østersøen, ja. Som kom på svensk samtidig, og nogle år efter på estisk. Og det var vældig morsomt at samarbejde med oversætterne der, fordi der jo altid i sproget er nogle finurligheder, som man er nødt til. Du skal næsten have anekdoten om Gotlands deltagelse i det svensk-gotlandske forbund, deres forsvarsforbund, hvor der i den danske tekst står, altså også dermed i den gutniske tekst, at Gotland til forsvar af forsvarsforbundet skal stille med 6 snækker. Oversætteren læste forkert, den estiske oversætter, og oversatte til med 6 snækker. og det fik vi så fanget og fik rettet nok meget godt. Til det der så var det rigtige. En snække er jo en type båd, må vi hellere sige. Ja, ja. For en sikkerheds skyld. Ja, vi som er i den aldersklasse, jeg befinder mig i, kender udmærket ordet snække. Men jeg tror ikke, at der er ret mange krydsordsforfattere, der vil tør bruge det mere. De tør det hele. I hvert fald vidste den pågældende est ikke, hvad en snække var. Mm. Men det fik vi så rettet. Men ud af det kom der så nogle romaner. Jeg har funderet lidt på, hvorfor det egentlig har været sådan, at det er historiske romaner, jeg har skrevet. Alle 4 romaner er historiske, og jeg tror, det har at gøre med, at så kan man skrive mere sagligt. Så bliver det ikke alt for navlepillende, men så bliver der en afstand mellem forfatter og personer, mellem forfatterens oplevelser og erfaringer, og personernes oplevelser og erfaringer, der kommer, hvad Bert Brecht ville kalde en entfremdung. Man skubber stoffet væk fra sig. Såkaldt fremmedgørelse, ja. Ja, jo. Ja, jeg ved godt, det er ikke helt det samme, men nej, det kalder men, man det jo for. Ja, men altså netop det at man forestiller sig, hvad ved disse mennesker ikke, hvis det nu er nogen, der, som i den ene af romanerne, Don Juans døtre, lever mellem 1480 og 1540, så er det jo en vældig brydningsperiode, som i meget høj grad havde historisk relevans for den tid, jeg skrev den i, nemlig Sovjetunionens og Sovjetsystemets sammenbrud. Og det er det store frihedsbegreb, der meget hurtigt bliver til en ny form for tyranni, ikke? Putin. Sådan at der bliver en parallel imellem den tid, hvor i
romanen skrives, og den tid, hvor i den foregår, men med den afstand, der gør, at det ikke bliver noget formuleri rundt i lokale, private problemer, men der bliver en modsætning. Ja, og folk kan selv få lov at tænke lidt. Det synes jeg, at folk har krav på. Det kan de i hvert fald godt lide som regel. Ja. Og hvad så? Jamen, så kom jeg jo til at skrive digte, eller ja. Altså, jeg har jo skrevet digte altid. Og så fik jeg en henvendelse fra en af vores gode kolleger, Janus Kodal, om ikke ja, okay. Jeg havde noget, han kunne få lov at udgive i en ny bogform, som hed Netbog. Og det havde jeg jo da. Og så blev vi enige om det, og det var så min debut. Samling der fra 98, fra Genesis til Golgata. Og i modsætning til romanerne, så er jo lyrikken ikke fiktion. Det er jo en virkelighedsgengivelse. Der er ikke lagt den afstand ind i lyrikken, som der er, når man skriver fiktionslitteratur. Er det ikke sådan snarere, at lyrik, der er noget, der er fiktivt, og noget, der er mindre fiktivt? Det vil jeg umiddelbart vurdere. Vil du det? Altså, jeg kan jo få en lille snak. Ja, det kan vi nemlig, fordi jeg synes, det afgørende skel ligger mellem prosaen og lyrikken i, at lyrikken netop ikke er fiktiv. Den forholder sig til den virkelighed, som digteren befinder sig i. Ja, men det er jo kun jeg-lyrik, du taler om, ikke? Det nej. Er centrallyrik. Jeg har da lavet masser af digte, der er super fiktive. Du kan lige så godt lave et digt, som en flaske har skrevet, eller sådan noget, så du kan lave en roman, som en flaske er hovedpersonen. Ja, nej, det kan man selvfølgelig godt. Det er rigtigt. Men lad mig så sige det på den måde, den lyrik, jeg skriver, ja, okay. er ikke fiktion. Mm. Men meget af det kan sagtens være historie. Ja. Meget af det kan sagtens være fremmede steder, hvor jeg ikke har været og så videre. Ja. Lyrikken er så righoldig. Den favner det hele i virkeligheden. Det er nemlig det. Og dermed kan man sige, at jeg har altså et forfatterskab, der spænder fra undervisningsvejledninger, og nogen vil sige, at det er det kedsommeligste, der overhovedet er til i den verden. Der har været interessante ting bag det i hvert fald. Ja. Og kampe. Og så over til lyrik og sange. Ja. Jeg har to vise samlinger. Ja. Så der er altså den spændvidde i mit forfatterskab. Ja, så er der jo din oversættervirksomhed. Så er der min oversættervirksomhed, som jo ikke er mindst spændende, vil jeg sige. Fordi der ligger jo også i det, jeg har oversat, det at noget af det har jeg så omformet. Ja. Og for eksempel min oversættelse af Kalevala, det finske nationalepos, har jeg jo ikke bare oversat, men omdigtet til en roman, og gjort det til en roman i den danske eventyrromantradition, som er så stærk i dansk litteratur, for at ophæve den hurdle, fjerne den forhindring, der ligger i, hvis man digter i runometer, så er der nogen, der kører træt i disse evindelige trokæer, men gør man det til en fri prosa, så kan man måske lokke nogle flere med. Det var vigtigt for mig at give en information om, hvad det er, der ligger til grund for den finske kultur hos Sibelius, hos de store malere og hos de vigtige digtere. Så du har oversat fra finsk, du har også oversat masser fra italiensk. Det må du jo også godt nævne jo. Det er lidt stolt af. Du har jo en bog med her, som du godt kan vise, som er Ganzoniade. Du må godt løfte den højere op. Jeg tror, den skal nemlig lidt højere op. Sangenes bog Ganzoniade, og du må jo hellere sige, hvad det